Lad os se lidt nærmere på partiel integration og hvor den her integrationsregel kommer fra. Udgangspunktet det er produktreglen, vi kender, når vi skal differentiere et udtryk, som siger, at den afledte af produktet af mellem funktionerne f af x og g af x, det er det samme som den afledte af den første funktion f af x gange med g af x, og så til det skal vi lægge den første funktion gange med den afledte af den anden funktion, altså g mærke af x. Så det er vores udgangspunkt. Og det vi så skal prøve at have styr på her, det er, hvad sker der, hvis vi nu integrerer på begge sider og ser, om vi kan få noget ud af det, vi forhåbentlig kan genkende. Så hvis vi integrerer på begge sider, så får vi til dels et integraltegn herover. Og jeg ved hvad, jeg kopierer lige tingene ned. Kommer den derned, og den her sætter vi herover og laver lige lidt ekstra plads til det. Og så kan vi tegne videre. Så hvis vi integrerer med hensyn til x på begge sider, så må jeg få følgende udtryk. Så langt så godt. Så er der den detalje, eller den egenskab, at når man integrerer noget, og man differentierer det, så ender man, de stort set ophæver hinanden. Hvis vi tager et meget simpelt eksempel, lige for at overbevise os om, at det rent faktisk gælder, så kan vi tage en funktion, lad os bare kalde den hx, der er lige med x plus 2. Og så kan jeg prøve at se, om vi kan køre den igennem møllen her, så vi er interesseret i at integrere den, efter at vi har differentieret den. Sådan der. Og jeg sætter lige nogle parenteser, for at vi er helt sikre på, hvilken rækkefølge vi skal gøre tingene. Og det her det er en mellemregning, jeg lige prøver at få markeret her. Så det første, vi løber ind i her, det er, at vi skal gøre det, der står inde i parentesen, altså vi skal differentiere udtrykket her h af x. Og h af x, det var x plus 2, så når vi differentierer det, ender vi ud med et 1-tal, som vi skal integrere med hensyn til dx. Og så kan man sige, at allerede nu der har vi mistet information omkring det her 2-tal, og det er potentielt set et problem, og så alligevel så bliver vi reddet af noget andet lidt senere. Så lad os prøve at se, hvad vi kan køre videre herfra. Når vi integrerer 1, så skal jeg finde noget, der differentieret giver 1, og det gør funktion x. Og når jeg så integrerer, så har vi også en konstant, der dukker op hver eneste gang, vi har et ubestemt integrale, som vi har her. Så vi starter med en funktion, hvis vi differentierer den, og så derefter integrerer den, så kommer vi tilbage til den oprindelige funktion, plus en eller anden konstant, eller plus minus en konstant. Og det er det, vi også kommer til at udnytte heroppe. Så lad os prøve at se, jamen, hvad alt det her egentlig betyder. Så den der stump heroppe fra, tager vi lige med ned, og så kan vi få skrevet det passende sammen her. Sådan der. Så den første del af udtrykket, der har vi integralet af det differentierede udtryk, hvor dx og integrale går ud med hinanden. Så der ender vi med at have f af x gange med g af x, der så bliver lige med det, der står herover. Nu står der plus her inde i alt det, vi skal integrere. Det gør, at jeg vælger at splitte det her integral op i to dele, så vi har først f mærke af x gange med g af x, integreret med hensyn til x plus. Og så skal vi have det andet integral herover af f af x gange med g mærke af x, integreret med hensyn til dx. Sådan der. Så det er vores produktregel, vi har integreret på begge sider. Og egentlig så burde jeg nok have sat plus en konstant her, men den konstant kan lige så godt komme fra integralet her, eller fra det integral her. Så der er ikke noget, der siger, at det skal være det ene, eller det skal være det andet. Det vi så mangler at gøre, det er at tage et af de her to integraler og flytte over på den anden side. Og så har vi vores partiel integrationsregel. Så hvis vi beholder den her,
på den ene side, så skriver vi lige integralet af f mærke af x gange med g af x med hensyn til x, er det samme som produktet af f af x gange med g af x. Og så fordi vi flytter den her over på den anden side, så ryger der et minus på. Og så havde vi så f af x gange med g mærke af x. Sådan der. Så nu har vi udledt den her regel for partiel integration. Nogle gange så bruger man lidt andre udtryk omkring de her ting. For eksempel kan man komme til at se, at der står, tror det er u mærke gange v, med hensyn til at dx er så lige med u gange v minus og så integralet, og så skal vi sørge for, at den her afledte flytter over på v, så vi får noget u gange v mærke med hensyn til x. Så det er bare to forskellige måder at skrive den samme regel på. Så det er baggrunden for den her regel for partiel integration. Godt. Om lidt kommer vi til at se nærmere på forskellige eksempler på, hvordan man kan bruge den her regel, men det dækker jeg lige i en anden video.